venter altid på, at der skal ske noget. Men her sker aldrig noget. Hej Michael. Har du det godt? Nå, du er travlt? Ja, det er bare i orden. Okay, farvel. Hej Leila. Har du det godt? Nå. Det går ikke så godt. Nå. Har du tid til at snakke? Nå, du er travlt. Hvad så med i weekenden? Nå. Hvornår så? Om en måned? Ja, okay. Farvel. Om en måned. Hej Jasmin. Går det godt? Det er dejligt. Det går ikke så godt. Har du tid til at snakke? Det er jeg glad for. Er det rigtigt? Siger han det? Men ved du, jeg har... Nå. Det kan jeg godt se. Ja. Ved du, Jasmin, ja. Er det rigtigt? Din nabo? Nå. Men det er bare... Din nabo her eller i dit land? Nå. Ved du,